Hej YouTube. Vi sidder her i Minecraft på Silent Server. Det er en af mine venner, der hedder William. I love cheese. Der bliver et link i beskrivelsen til den. Kom nu, Frederik. Nej, det gør jeg virkelig bare ikke, altså. Okay. Fedt, nu har jeg kun 3 mad tilbage. Har du ikke noget træ? Nej, jeg kan ikke løbe. Oh. Her, 3. Det her er første video med mig. Hold kæft, jeg har lavet et sommerhoved. Det var ikke meningen, jeg skulle sætte det. Jeg vil bare tage og jeg har... det er det. Jeg havde så Frederiks hoveder, fordi at min ven William ejer en server. Det kan I se der. Dræbte ham. Han hedder Vild. Så... det er Frederik. Så jeg flere hans hoveder. Jeg fik 4 hans hoveder. Nej, min ting. Admin må ikke tage tingene. Admin har diamonds der. Dræb dem, Admin. Yeah. Så vi kan se, nu har jeg 5 zombie-hoveder og 4 GG jump-hoveder. Meget sjældent. Der er nogle rosenbuske. Også meget nice. Jeg ved ikke helt, hvad der sker her, men jeg løber gennem en skov lige nu, og jeg kan ikke se nogen som helst bag mig. Og admin beskytter mig. Fedt. Der var skelethoved. Jeg tror, de satte sådan op, man har større chance for at få det. Og ja, serveren er vist lige startet, det tror jeg i hvert fald. Jeg har først lige fået at vide, det der startede. Og ja, hvem lægger sådan noget grøden kød lækker, men altså det er jo lidt fedt. Hvor er den henne, Frederik? Altså lige nu ved mig, der står jeg bag dig. Jeg kan se en creeper løbe pisse hurtigt efter mig. Dit spil lagger vist lidt. Fordi at jeg er meget langt væk fra dig, tror jeg. Hvorfor fik jeg nu noget mad? Der er en zombie med en jagtfri hånd, den enkelte var. Skulle vi døde? Og der er cheese-skiltet igen. Der skulle... Kom nogle englænder ind. Jeg ved sgu ikke rigtig, hvad jeg skal sige. Ved du ikke, hvad du skal sige? Jeg har en god idé, hvad du skal sige til alle dem derude. Det er nogle fede mongoler. Frederik, man kan jo godt høre dig, når du snakker. Håber jeg. Håber jeg. Bare lige, alle sammen, hvis der ikke har set vloggen, eller vi glemte at forklare det. Jeg vil glemme at forklare det i vloggen. Grunden til, at det bliver mest for min skærm af, vi optager, det er fordi, at min computer, den er en del bedre end Frederik. Og så har jeg faktisk en god computer, men den har ikke så meget plads til videoer i, og så har den ikke rigtig noget mikrofon, jeg kan bruge, så... Whoops. Det var ikke godt. Nu er min acrobatic level 3. Ja, altså inden vi optog der, faldt jeg ned fra en masse steder. Og så steg min acrobatic skills. Fedt! Jeg er glad for, at de har taget alle de her ting på. Altså, jeg løber bare så langt væk fra sportsmål. Jeg tror, William har en kanal. Hvis det er, han har, altså en YouTube-kanal. Hvis det er, han har, så bliver der en link i beskrivelsen til den. Jeg kan se dig gå helt deroppe. Jeg kan se mig til skade. Fuck. Acrobatic skill by. Du er lige der, tror jeg. Jeg går op til dig. Det vidste ikke. Der er du. Jeg kigger sådan helt dernede. Altså, nej, det var han ikke. Jeg hugger bare lige lidt træ til vejen. Gå væk for. Jeg vil have dit ud.
Kan vide. Man kan ikke bruge kit starter. Jeg har et halvt. Fuck, blev du egentlig af? Jeg har sådan været væk fra det i 2 minutter. På den her server er der også parkour og kreativ. Og så var der et info, som jeg ikke har tjekket på. Skulle nok ikke gjort, men sådan noget gider jeg ikke rigtig. Det er kun. Og jeg lægger altså ikke IP'en på Skype, altså. Det gør jeg i hvert fald ikke, for jeg gider ikke, hvis Markus han skal ud herhjemme. Det gør han helt sikkert, fordi han går ind på sådan alle servers. I går der havde de også bare Minecraft, for den fucking aprisen har de lavet. Og i går, den 1. april, var der en aprisen med, hvor det var alle var villagers. Og når det var, man slog på noget, så sagde det hit. Med sådan en villager stemme, og når der var, man ødelagde noget, så sagde det destroy. Og hvis man kigger på en zombie, så sagde det zombie. Frederik han er bare ikke til at lave villager stemme. Han er altså. De sagde det på den måde, zombie. Zombie. Shabby. Hvad det var? Jeg fik lige et kohoved. Hvorfor siger den MFK cow? En komund. Den siger MF. Nej, jeg fik kohoved. Den siger MFH underscore cow. Yes, baby. Now I'm half cow, half tø. Du er halv ko og halv skib. Der er en gris. Fuck, der er en gris. Frederik, vidste du godt rådent kød? Smager lort. Og derfor tænkte jeg, at du nok kan lide det. Det er jo rådent. Jamen, det er derfor, jeg tænkte, du godt kunne lide det. Fordi Frederik elsker lort. Jeg elsker lort. Vi har det på video. Så hvis der Frederik siger, jamen jeg har ikke et bevis på, at jo, det har vi. Det har det på videoen da. Og hvis der er slettet for YouTube, så har jeg stadig filmet på min computer. Men det sletter jeg nok. Ikke ret. Nu er jeg sgu glemt at have timer på. Så må jeg sgu bare sige... Twixen kun optage 20 minutter. Jo, jeg tager Vi siger bare, ja, 5 minutter. Så er det halv 8. Halv lort, eller hvad siger du? Så ved jeg også, hvornår. Så er det lort. Jeg tror, jeg næsten ikke jeg tror, jeg virkelig. Det er cool. Jeg har 24 rå bøffer. Jeg skal have noget mad. Kom her, gris. Og bare lige for det, så er der ingen af jer, af mig og Frederik, der... Er der ingen af os, der ved, hvor meget han... Shit, der er mange gris her. Jeg dræber alle grisene, Nico. Det er godt, Frederik. Det er rigtig godt. Hvor mange er vi? Vi er 8. For ikke ret lang tid siden var vi 10. Jeg tror... William, jeg tror... Hvad er det? Nu kan jeg ikke huske, hvad jeg vil sige. Jeg tror, hans YouTube-kanal hedder Topoluk 12. Så hvis I kan finde den, så please subscribe den. Han har lavet et par videoer, og jeg tror... Jeg ved ikke, om han vil lægge videoer op på af den her kanal. Eller nej, ikke af den her kanal, af den her... Af den her kanal, af den her server. Af den her server. Nej. Det tror jeg måske, han vil, fordi at lige inden vi begyndte at optage... Der sagde han selv optage. Ja, det sagde han lige ville optage, så det var, han kunne lave... Yes, jeg fik et grisehoved! Et eller andet til sønnen, jeg ved ikke lige, hvad det var. Pig! Ja, MHF underscore cow har jeg. Oh my god, det ser dumt ud. Der er et hus her. I found a house. Jeg tror, det er Willys house. Willy-William.
Altså, ejeren. Ja, bare ja. Det er så ud af det. Jeg har 30 svinekoteletter. Altså rå svinekoteletter. Så ved vi, at hvis der kommer 12 mennesker ind, så er der drop pack. Det... Jeg er stadig kun et halvt hjerte. Jeg ved ikke, om der er et bag på den her side. Tror jeg ikke. Nico, for det var en gris. Jeg fik endnu til ris i hovedet. Shit. Jo, der er bag. Hold da kæft, fedt. Det er sikkert. Sådan. Du er død? Ja, jeg døde, Frederik. Tillykke, du fandt ud af det. Bango. Jeg er gået langt væk. Du kan bare TP mig. Jeg kan ikke TP dig. TP's. Det er ikke min server, Frederik. Nej, men det er din vens. Ja, det Og han har masser af gris, og det er jeg glad for. Fordi jeg har lige startet med det samme. server. Og jeg har sådan 40 grise. Jeg har fundet en føde. Har du TP'et? Jeg kan jo ikke TP! TPA! Hvorfor skal jeg TPA til dig? Fordi du er en gris. Nej, jeg er en ko. Har du lige mistet alle dine ting? Hvad? Nå, men jeg kommer tilbage. Man kan jo skrive back, din døve ko. Her var det dropshop, som faldt ned. Og min næste er stadig. Jeg håber lige lidt mere stille. Min næse er verdens mest kløende næse. Undtagen noget en vis næse er mere kløende end min næse. Logik, Frederik. Logik. Herobrine. What the fuck? Heroin Brian. Heroin Brian. Er du blind, eller hvad? Kan du ikke læse hans navn? Nej, han hedder Herobrine. Noget med telefonen. Herobrine. Godt, Jack. Godt. Ude i bjergenes varme sten vandrede en lille GG om. Alle Hans dildoer frosset til. Stakkels lille Fred. Når der er varmt, så frosser dildoen til is. Yep. Det er logik, Frederik. Logik. Alting, jeg siger, er logik. Sådan er det. Så du har lige sagt logik hele tiden, eller hvad? Yep. Så det der, var også logik. Derfor kan du nu forstå logik. Logik. Hvad er logik? Prøv at sige logik 10 gange hurtigt. Logik. Bedste challenge nogensinde. Logik. Logik, det er ikke det sværeste ord at sige. Logik. Man kan bare sådan gå ind til. Okay, du ved godt, logik ikke er det sværeste ord at sige. Prøv så at sige det 10 gange hurtigt. Logik. Jeg får den swarm. Det er bare spag. I'm a build a big pirate ship. Jeg see. Hey Nico, du ved Zulu Awards, ikke også? Det er fordi, på Robin Sams kanal, så sådan en video her tidligere, hvor han sagde, at de var kommet med i Zulu Awards med sådan nye ting, de har lavet. Sådan alle de begyndte at spamme op i chatten, ja, man spag og sådan noget. Og det værste er, i kommentarerne, det skrev han, det var en alprisner. Alle de står bare og spammer op i kommentarerne. Det er da bare dejligt og sådan noget. Hvordan kan I tro på, at det faktisk var det, der skete? Oh my god. Jeg har over en stækbøffer. Gris. Edderkop. Han er bøfmager, han er en slagter. Jeg er slagter. Det er ikke slagter Gauss her, det er... Nej. Slagter GG.
Bliver jeg voldtaget? Nej, det gør jeg ikke. Skal jeg skaffe os nåle til en seng? Ja, skaff ud til din egen seng. Nå, okay. Yes, jeg fik et forhoved. Nu er jeg halv får. Halv pædofil. Halv pædofil, halv får. Halv pædofil. Nej, en tredjedel pædofil, en tredjedel for, en tredjedel Harry Potter. Jeg ved ikke, hvorfor der er Harry Potter, men det er det. Jeg kan mærke, du er her. Hvordan kan du mærke, at jeg er ved dig? Fordi jeg tror, at der må jeg gerne skrive, om I er med i, om I ser med i Paradise Hotel, for jeg så det faktisk her i dag. Og der skulle Danny ryge ud. Hvad? Lad mig ikke sige, hvad der sker på fjernsyn. Det er ligesom at sige, hvis det var, at du sad og så en video, der så du pludselig var inde og sagde, slutningen af din yndlingsfilm, du aldrig nogensinde har set. Ja. Fuck, man. Ja. Kan du ikke fatte det? Logik. Oh my god, Frederik, vi kan blive gift. Har du fået noget gave? Oh my god. Nej, det står, man kan gift i det. Men vi kan blive gift med hinanden. Kan man blive gift? Jeg prøver. Nico, vi skal giftes! Nej! Willy er gift med en. Oh my god, der kommer sådan en lille bitte mini-zombie hen imod os. Nej. Skal vi lege? Ja, vi skal lege! Hey, jeg fik en zombiehoved. Nej, okay, det var et grisehoved. Der, fuck. Jeg skal til Okay, jeg TP'er lige til Nico Kid, fordi han vil gerne TP'er til Purdy, fordi der er skelet, der skyder efter mig, en zombie, der er på vej hen imod mig. Så, fuck, ja, og der er en ko. Må jeg dræbe den ko? Den giver... beef. Jeg går bare sammen med Clay. Det er det, jeg bruger mit liv på. Jeg er ikke rigtig plads til mere Clay. Et par. Nico, prøv lige at se mig. Prøv lige at kigge på mig. Du ser retarderet ud. Det er det der, hvordan man hurtigt kan bruge sin skov med det der. Nico, prøv lige at kigge med grisehovedet. Du ser endnu mere retarderet ud. Hvad så med... zombiehoved? Det kommer jeg til. Okay, det her, det ser bare for dumt ud. Nico, det her, det ser altså bare for dumt ud. Gilit! Nico, jeg dør. Tror du ikke også, det var? Gilit! En creeper. Jeg skrev, hvad sker der, når du bliver gift? Så bliver du gravid. Oh my god, du fik en creeper-hoved. Jeg kan ikke samle det op. Jeg kan godt tage det. Jeg har ikke plads til det. Oh my god, jeg fik det. Hvorfor laver jeg ikke bare Nico, kig på mig. Nu laver jeg bare min. Nico, se hvor beautiful jeg er. Gilit! Ej! It's almost dead. Gilit! Jeg har snart 2 stacks af clay blocks. Ikke bare clay, men clay blocks. Skal vi bo her i nærheden? Der er sådan en kæmpe stort flot bjerg, vi kan bo inde i. Er din morskær? Nico, den zombie vil jeg dræbe, den har læderhjelm på. Sådan, nu har jeg 2 stacks af clay blocks. Den vil kramme mig, Nico. Kommer jeg? Gruppekram! Au! Fuck, det er skam. Ups. Og de har gjort sådan, at de har taget mig op.
Nico, der er en slime her. Creeper, men Og Frederik, Frederik, vi går derover, hvor det er, du er. Fordi der er en slime. Zombier, jeg kommer fra at lege med jer. Okay, Frederik, vi bliver lidt gift. Ja, jeg har lige spurgt, om vi skulle giftes. 10 ind, så er der drop. Hvad? Der skal 4 med ind. Frederik, jeg ser lige, om jeg kan starte med Clownfish, og så sende en besked til alle på Skype. Jeg har fundet tablet. Oh my god. Oh my fucking god. Jeg TP her til dig.